At miste kontakten til sine kære, til sine familiemedlemmer, jamen det sker for mange, men få mennesker har været ude af kontakt med sin bror eller søster så lang tid som dig, Johannes Voldumgaard. Ja. Du har ikke set din bror i hvor mange år er det? 48 år har jeg set Thomas. I 48 år har du ikke set din bror Thomas Voldumgaard? Nej. I blev uvenner tilbage for 48 år siden. Det var forfærdeligt. I var fiskere, skal vi lige have på plads. Vi var fiskere. Ja. Vi var gode venner, Thomas og mig, ja, og mit gamle fiskerbåd. I delte som en fiskerbåd, vi, ja. Vi sejlede det hver dag ude af hav. Ja. Og spiste dem bolle og drak dem kaffe og fangede dem gode gamle fisk. Og så kommer der altså en dag. Så kommer den forfærdelige dag. Du er sur på skæbnen. Vi bliver straffet, Thomas og mig. Ja. For vores lidt sindighed med venskabelige gode. Der bliver I straffet, siger du, og der ryger I. I bliver jo uvenner, jo. Vi bliver så uvenne. Og hvad er det, der sker? Kan du forklare det? Gode, gamle Thomas og mig. Hvad er det, der sker? I er ude på... På hav, I er på og med moren, ja, for at fange dem gode gamle fisk, ja, og drikke den gamle kaffe, ja, og spise dem dejlige bolle. Ja. Som og vi sejler mod land, og med tidlige morgen, ja, da Thomas han kiggede på mig og sagde, den kasse fisk er min kasse fisk. Den kasse fisk er min. Og han siger nej. Det er min kasse fisk, Thomas. Det siger du, at det er din kasse fisk, ja. Så I kommer op og skændes over en kasse fisk? Ja. Og den gamle kasse fisk. Og er det det, der simpelthen splitter jer ad? Ja. Og jeg siger Thomas i 48 år. 48 lange, lange, ensomme år. Lange, ensomme år. Har jeg siger mit gamle ven og bruge, Thomas Voldumgaard. Ja, det er rigtigt. Du savner ham meget. Jeg savner dig, Thomas. Ja. Han er i mit hjerte. Han er i dit hjerte, ja. Og det er jo sådan set derfor, du er herinde hos os. Det er fordi, at du savner ham så meget og har behov for at fortælle din historie. Hvis du nu skulle sende en hilsen til ham, så kunne du gøre det her i det her kamera herover. Thomas! Ja, herover. Hvis du kigger herover. Og så siger, hvor meget du savner ham. Thomas, min gamle ven, kom hjem til din gamle bror, som er blevet en gammel mand. Tak. Det, som er rigtig spændende nu, synes jeg, og som jeg har glædet mig meget til, det er, at den hilsen, du netop har sendt... Jeg tror på, at den virker. Jeg tror, han har glemt mig for altid. Nej. Jeg tror, han er væk for altid, nej, mit gamle brud, Thomas. Prøv at høre en gang. Den er nemlig ikke nyttesløs, den hilsen, du sender nu. For her i programmet, der har vi fået fremskaffet en overraskelse. Men det kan ikke gøre med overraskelse. Jo, fordi nu vil vi gerne byde velkommen til en gæst. Hvem vil du tro, at vi har fundet til dig? Hvem kunne du forestille dig, at vi har gravet frem, og som kommer ind ad døren om 2 sekunder? Thomas! Jeg vil gerne byde velkommen til vores næste gæst. Thomas Voldumgaard. Thomas! Velkommen til. Goddag, Thomas. Så. Nu skal du bare blive siddende her, Johannes. Jeg har savnet dig. Johannes. Johannes. Jeg har savnet dig, Thomas. Johannes, vi skal lige have dig op på stolen her. Rolig nu. Vi skal lige snakke lidt først, før vi begynder at knuse og kramme hinanden. Som vi forhåbentlig ender op med. Er dig, Thomas. Velkommen til dig, Thomas Voldumgaard. Er dig. Goddag, Johannes. Goddag, Thomas. Thomas, din version af historien,
I bliver jo uvenner for 48 år siden over en kasse fisk. Vi er ude over hav og fanger de gode gamle fisk og drikker den gode gamle kaffe. Og så spiste vi de dejlige gamle boller. Ja, og hvad sker der så ifølge dig? Så kommer vi ind til land, og det siger Johannes, at det er min kassefisk. Men det mener du ikke? Nej. Du mener, det er din kassefisk? Og det er min kassefisk. Ja. Undskyld, Thomas. Så. Det var din kassefisk. Ja, det var. Og ved det der? Kan du tilgive mig, Thomas? Det er meget rørende, det her. Hvad siger du, Thomas? Så tilgiver jeg dig, Johannes. Thomas Voldumgaard har netop tilgivet sin bror, Johannes. Så kom med. Thomas. Det er meget fantastisk. Har savnet dig, Thomas. Efter ikke at have set hinanden i 48 år. Har savnet dig, Thomas. Er de to brødre nu forsonet igen? Har savnet dig, Thomas. Det er meget... Det er meget stort at se, og dejligt at se her fra vores side, at det kan ske det her. Er det ikke dejligt at tænke på, at nu har I pludselig en bror igen? Thomas, jeg husker til hjem og fiske på en af dem gode gamle fisketure. Med de gamle fisk og de gamle kopper kaffe. Fang nogle af de gode gamle fisk. Kom, Thomas, nu tager vi min båd, og så fisker vi hele natten. Så tager I ud og fisker igen, ja. Vi tager ud i min båd. Nej, vi tager ud i min båd, Thomas. Nej. Vi tager ud i min båd. Nu synes jeg ikke, I skal skænde mig, hvilken båd I tager ud i. Nej, vi tager ud i min båd, Thomas. Nej, vi tager ud i min båd. Nej. Det er min båd, så vi fisker i, Thomas! Vi tager ud i min båd! Nej, Thomas! Det blev min båd! Åh, din forbandede djævel! Og hvis det aldrig skulle sammen med min jernæs gode gamle fandtatter! Thomas Voldumgaard! Jeg vil aldrig se dig igen! Fandtatter, Thomas Voldumgaard! Jeg vil aldrig se dig igen! Fandtatter!